African Nations Cup spidser til, og nu er det tid til 8-dagsfinalerne. Marokko har set skarpe ud og vundet alle deres kampe i gruppespillet. De har slået hold som Elfenbenskysten og Sydafrika. De har spillere fra Ajax, Dortmund, Galatasaray og Wolves. De er klare favoritter i den her kamp. Benin, de spillede uafgjort i alle deres tre kampe, hvor to af dem endte 0-0. Der er ikke så meget at rafle om her. Ren Marokko-sejr med ren bur. Ha' en dejlig sommer.